Det er hårdt. Ja, det duelle. Også kom tilbage dig. Også kom tilbage dig. Stille og roligt. Og løft stangen lidt op. Ej, fisken. Skal den med op? Ja, vi sætter den ud igen. Oh. Det er op med stangen, opad med stangen. Der er to. Stille og roligt, bare opad med stangen. Okay, så lader jeg den lige være her. Så holder jeg bare med to her. Shit. Det gør ikke noget. Stille og roligt, den må gerne løbe lidt. Okay. Hallo, fisk. Vent lige. Den røg ikke. Godt. Au. Stille og roligt, vand. Kom her nu. Lad os suge. Så kan du godt rulle lidt ind igen. Nej. Stop. Du må også gerne få lov, du må gerne løbe også med den, hvis den ikke er træt. Du skal holde stangen opad. Fordi ellers så lige pludselig så slipper den, og så ryger den af. Ja. Stik nu af, fisk. Er den træt nu? Du skal holde fast i stangen. Ja, jeg holder fast i stangen. Sådan. Og så hold den nu. Sådan. Ikke slip. Du skal hele tiden have stangen opad. Skal jeg bare have med to hænder her? Den er træt. Nu er den træt. Så går jeg ned og lukker den ud. Nå. Skal Den ikke komme på ud? lidt endnu? Jo. Kom. Kan vi ikke få den ud? Skal vi have ikke plads til den hjemme i fryseren?